Metal Race er lige om hjørnet, men ansigtsudtrykket vidner ikke lige om det. Mig at se, ser det faktisk rimelig clean ud fra hans side. Australieren lagde tirsdag protest mod brødrene Toft efter sidste sejlads. Jamen altså, det er sindssygt vigtigt, det er hun for os. Så en diskvalifikation, altså det vil jo give os en 15 bring oven i hatten, tror jeg. 15-18 bring oven i hatten. Så har vi jo ligesom sat lidt fra den der medaljekamp, som vi jo stadig med næb og klør holder fast i. But what do you want me to do? Like, the reason, like, the way I see it, is that we've come round and we've, you know... I sådan en situation er det godt at have ordet i sin magt. But if you had gone straight, it wouldn't have been an issue. No, but... But because you've jarred, but caused the issue. You're not going straight either. I'm going more straight than you were. Der er selvfølgelig en regelbog, hvor reglerne de er rimelig klare, men... Samtidig så kan de fortolkes i nogle forskellige retninger, og der er nogle modstridende regler, hvor ligesom er svært ligesom at blive enige om på vandet lige præcis, hvem der har haft retten til vejen i den givne situation. I think so. Like, you know, at the end of the day, there's no contact, so, you know, my perspective is there's no risk for me because there was no contact, but there's more risk for you. Definitely. Well, we're not protest. So that's why you don't want to go into the room. I understand that, but... The end of the day. Yeah, altså nu tager han lige op til overvejelse med hans træner og hans gæst der om, hvorvidt de vil gennemføre protesten eller ej. Fordi det måske er noget mindre forseelse, end hvad han lige havde regnet med. Jeg er ligesom biased der, men jeg synes, det er så meget fint. Jeg synes godt, at den er... Ja, det lykkedes. Det var dejligt. Det var fedt, vi havde det der video der. Nej. Også fedt, at han var villig til lige at tage en snak om det, før vi brugte hele aftenen på det. Så det var perfekt.